Og så det vi gør, det er, at vi er i gang med at indsamle alle de data og informationer, faktuelle oplysninger, alt hvad der overhovedet kan have betydning for den her skrækkelige ulykke, der er sket i dag. Jeg kan ikke svare på, hvad det betyder for den lange bane. Det jeg kan svare på, det er, at vi jo undersøger ulykken, indsamler de data, ligesom ligger et puslespil for at se, hvordan passer det sammen, hvad der er sket, og derigennem se, om vi kan komme med sikkerhedsmæssige anbefalinger, som kan sikre, at sådan en ulykke ikke kan ske igen.